Jeg synes, det er fedt at være på lejr, fordi man får et godt sammenhold og en masse gode venner. Et helt andet fællesskab, end hvad man sådan normalt får i sådan folkeskolen. Det hele er sådan sjovt at være her. Det er bare fedt at være her. Børnene er i alderen 10-14 år, og her på lejren der får de et break fra deres hverdag. Børnene de kommer nemlig fra familier med alkohol- eller rusmiddelsproblemer, psykisk sygdom, fattigdom og sociale problemer. Ikke alle dage går ligesom programmet. Det er ture ud af huset, vi har fået arrangeret. Det fedeste, vi har lavet indtil videre, var det nok at være i Odense Zoo. På onsdag der skal vi i sådan en trampolinlandpark. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Ikke alle børn kommer fra familier, der har midler til at kunne gøre sådan noget i deres hverdag eller ferier. Det har vi muligheden for at give dem her på lejren. Det er rigtig vigtigt for vores lejr, at vi kan tale om ting, at ting ikke bliver et tabu. Det er rigtig rart, at de kan se, at der er nogen som dem et andet sted, der måske har været igennem den samme livshistorie. På trods af deres meget unge alder, har nogle af vores børn været ret mange ting igennem allerede. Det, de også tager med hjem herfra, det er, at man har lov at være sig selv, og man er, som man er. At være mere mig selv, tør at springe ud i tingene, ikke være flov over den person, man er. At man bare skal være sig selv, fordi man får venner lige meget, hvordan man er. Og det er helt sikkert en på opleveren. Det har virkelig været fedt. Jeg tror, man tager rigtig meget af den der glæde og venskab og sådan noget med hjem.